Folketinget vil aldrig kunne nedsætte en kommission igen, hvis ikke Tibet-sagen bliver endevendt af den kommission, regeringen nu vil genåbne. Sådan lyder reaktionen fra SF's IT-ordfører, Lisbeth Bech Poulsen, efter justitsminister Søren Pape Poulsen, K., i dag har meddelt, at han vil gen nedsætte Tibet-kommissionen for at få afklaret af tvivl om dens konklusioner. Tibet-sagen, tag flaget fra den, kom. Denne ordre kom på politiradioen 15. juni 2012 under statsbesøget af den kinesiske præsident Hu Jintao. Herefter gik betjente blandt andet i gang med at tage Tibet-flag fra borgere. Erværende justitsminister Søren Pind, V., nedsatte i efteråret 2015 en kommission til at afdække, hvordan politiet fik ideen til ordren. Tibet-kommissionen indledte sine afhøringer i november 2016 og har afhørt ca. 70 personer fra PET, politiet, Udenrigsministeriet og andre steder. I december 2017 konkluderede kommissionen, at særligt to politifolk kan kritiseres, en vicepolitiinspektør og politikommissær. Kommissionen afviste, at der kan pålægges ministre eller embedsmænd i centraladministrationen, ved hoffet eller i toppen af Københavns Politi eller PET, noget ansvar. Jeg havde ikke noget kendskab til ordren, står der i beretningen. Tibet-kommissionen har samlet kostet 23,3 millioner kroner. Det stinker helt vildt. Jeg kan ikke huske, at der har været en sag som den her før, siger Lisbeth Bech Poulsen og tilføjer, vi kan ikke leve med, at en af de største sager, der handler om både udenrigspolitik og grundlovssikrede rettigheder, at den ikke bliver undersøgt til bunds. Der er alt for mange ubesvarede spørgsmål og myndigheder, der ikke har udleveret det materiale, de skulle. Læs også, Pape vil genåbne Tibet-kommissionen efter afsløringer om slettede mails. Justitsministeren afviste for bare 2 uger siden en ny Tibet-kommission. Men et bredt flertal bestående af oppositionen og støttepartiet Dansk Folkeparti har krævet en ny undersøgelse af sagen, efter PEN-orientering i marts kunne afsløre, at kommissionen blev afskåret fra at undersøge politiledelsen til bunds i sagen om en ulovlig ordre om at stoppe fredelige demonstranter i forbindelse med et kinesisk statsbesøg i 2012. Før Tibet-kommissionen overhovedet kom i gang med at undersøge, hvor ordren om at fratage demonstranter et Tibet-flag kom fra, blev topledelsens mailkonti nemlig slettet, fordi de havde forladt deres stillinger. Derfor fik kommissionen aldrig mulighed for at undersøge de øverste chefers mailbokse. I beretningen bliver 2 mellemledere i Københavns Politi stillet til ansvar for den ulovlige ordre. DF, det stiller ikke Rigspolitiet i et særligt heldigt lys samtidig med nyheden om, at Tibet-kommissionen genåbnes, kunne Justitsministeriet i dag meddele, at Rigspolitiet i et rutinetjek har fundet flere mailarkiver med mailbokse, som medarbejderne selv aktivt har flyttet fra egne mailbokse til mailarkiverne. Det stiller ikke Rigspolitiet i et særligt heldigt lys, at man efter en kommission har arbejdet med det her i lang tid, så lige pludselig ved en rutinekontrol finder noget, som man ikke vidste, hvad man havde, det stiller ikke Rigspolitiet. I et særligt heldigt lys, at man efter en kommission har arbejdet med det her i lang tid, så lige pludselig ved en rutinekontrol finder noget, som man ikke vidste, hvad man havde, siger Dansk Folkepartis retsordfører, Peter Kofod Poulsen. Der er med Lisbeth Bech Poulsens ord noget ruskende galt, når politiet først i et rutinetjek finder de mailarkiver, som de ikke tidligere har kunnet finde. Tilliden ligger jo på et meget lille sted. Derfor er der ingen anden vej end at genåbne kommissionen, siger Lisbeth Bech Poulsen. Læs også.
Rigspolitiet har fundet mailarkiver efter afsløringer af slettede mails i Tibet-sagen. Peter Kofod Poulsen roser justitsministeren for at have lyttet og truffet beslutning om at genåbne Komisisonden. Jeg håber, at man kan forvente alle sten, så vi kommer til at kende den fulde sandhed, siger DF-ordføreren. En genåbning af kommissionen er det eneste rigtige at gøre, I stemmer Alternativets retsordfører, Josephine Fock. Jeg håber, vi for alvor nu kommer til bunds i det. Jeg kan jo ikke forudse, hvad der ligger, men jeg har stadig utroligt svært ved at tro på, at det skulle være to mellemledere i politiet, der har fået den her idé helt af sig selv om pludselig at tage Tibet-flaget fra demonstranter. Så jeg tror, der dukker noget op, som viser, at ansvaret ligger langt højere oppe i systemet. Kommissionen har måske stolet for meget på ministeriet, og regeringen finder det mest hensigtsmæssigt at bede de personer, der allerede har undersøgt sagen, om at se på den igen, og det er der bred opbakning til blandt retsordførerne. Hvis vi satte helt nye mennesker til det, skulle vi starte helt forfra, siger Josephine Fock. Men kommissionen skal gå helt anderledes til opgaven denne gang og lede i alle kroger på alle serverer, betoner de radikales retsordfører, Snia Stampe. Hun mener, at sagen falder tilbage på både kommissionen og ministerierne. Kommissionen har måske stolet lidt for blindt på ministerierne, og ministerierne har også taget alt for let på den her opgave. Læs også, Tibet-kommissionen fik ikke adgang til ministres mails. I slutningen af maj kunne P1 Orientering yderligere afsløre, at Udenrigsministeriet havde backup bag slettede mails, der kunne være relevante for Tibet-kommissionens undersøgelse, men som kommissionen aldrig fik adgang til. Da kommissionen i februar 2016 bad Udenrigsministeriet om at få udleveret alt relevant materiale, der kunne afdække ministeriets rolle i sagen om de ulovlige ordre, søgte ministeriet hverken i ministres eller embedsmænds mailbokse eller i backup heraf. Der skal kigges grundigt både på politiets arbejdsgange og ministerierne, mener Lisbeth Bech Poulsen, men hun synes ikke, at tiden er inde til at snakke om at drage eventuelle konsekvenser. Det er en diskussion, vi kommer til at tage, men ikke i dag, for i dag handler det om, at vi skal genåbne kommissionen og have styrket kommissoriet, så det står klart, at kommissionen skal have alt materiale. Men fremadrettet kommer vi til at tage en diskussion om det her, for det er uacceptabelt ud over alle grænser, siger hun.